Okay, jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Men de løber alle sammen. Er der nogen, der er stukket af, eller hvad? Prøv at se, de løber her. Forvirret. Har jeg gjort noget? Hallo, det er Kompagina, og velkommen til Mesozoica, hvor jeg håber, at jeres dag med tidsforbindelse med min familie er rigtig, rigtig god. Og hvorfor skulle det ikke være det? Hvis der er to ting, vi godt kan lide her på kanalen, så er det 1, dinosaurer, og 2, spil, hvor jeg bygger en eller anden form for forlystelsespark. Og det ser ud som om, at vi kan slå to fluer med et smæk og bygge en forlystelsespark med dinosaurer. Vi kan bygge vores eget Jurassic Park. Det bliver da mega cool. Det hedder Mesozoica af Early Access på Steam. Og der er ikke så vildt meget i det nu. Jeg har spillet det en lille smule, men det ser faktisk ret cool ud. Og jeg tror, vi kan få meget sjov ud af det, bare ved at tjekke det ud sammen. Så nu tjekker vi det ud i hvert fald. Classic Mode, Park, der er også Sandbox, Create Your Very Own Dinosaur, Theme Park Without Limits. Det vil vi ikke. Vi spiller med limits, men der er ikke særlig mange store limits. Så det første vi gør, er, at vi giver den et navn, og vi kalder den Jurassic Dude. Jurassic Dude and Ting. Vi kører. I spiser, lad mig skise. Skrive der. Og hvis I godt kunne tænke jer, at det her blev til en serie på kanalen, så når I har set videoen, så lige smid et like og eller kommentar lige noget, så ved jeg det nemlig, om det er noget, vi skal fortsætte. Men nu får vi se. Så jeg har spillet rundt en lille smule, og der er nogle ting, jeg ikke kan finde ud af, og nogle ting, jeg godt kan finde ud af. Og jeg tror, vi kommer til at hygge os med det. Så det her, det er verden. Der er ikke, den er meget flad. Og jeg tror ikke, der er nogen måde at sådan påvirke verden, sådan lave huller eller bjerge eller sådan noget. Men det kan være, at det kommer senere, fordi det kunne være meget cool. Jeg ved ikke, kan vi komme helt over til kanten? Det er jo okay, det? Kan vi komme herover? Kan vi bygge her overhovedet? Kan vi sikkert ikke. Lad os se, det ser ud om, der er sådan et... Der er sådan et felt herinde, for vi kan bygge. Alright, så hvis vi starter... Jeg ved ikke, hvor vi skal starte henne. Hvor vil folk komme fra? Herover? Ja, folk kommer herfra. De kørte langt for at komme ind til og se Comkeens bygge sit theme park her. Så vi har en masse ting, vi gør her. Hedder den test 1? Det var da ikke det, vi... Øjeblik. Alright, Jurassic Dude, så kører vi. Nu er vi tilbage igen. Så jeg tænker, vi laver en indgang herover. Til at starte med skal vi bare have noget simpelt, som gør, at folk kan komme ind og se med dinoer. Det kan være, vi venter med at bygge selve indgangen nu, så vi ikke får nogen kunder ind, før vi ligesom har nogen kunder. Så lige nu har vi 1000... Okay, vi har 1000 dollars. Vi har 1 million dollars, og vi har 0 dinoer og 0 besøgende. Og 1 million dollars tror jeg kommer til at række rimelig langt af, hvad jeg sådan lige har set i hvert fald. Lad os starte med... Ved du hvad, lad os starte med... Skal vi starte med at bygge et bur? Skal vi starte med at bygge et eller andet bur? Alright, lad os prøve at se, hvad vi kan bygge. Lad os se, railings, er det der? Wired fence, no. Wooden fence, no. Det er ikke buerne. Path and fences, there we go. Det her er et bur. Det, okay, det skal vi bruge. Jeg mener, man kan sådan gøre dem større, mindre og sådan noget, men det ved jeg ikke helt, hvad vi vil. Kan vi rotere? Vi roterer på set. Alright. Så jeg tænker, at vi starter... Ingen gang kommer til at være her. Man kommer ind i den, og så skal der være nogle stille... Der skal være nogle dodoer og sådan noget. Der skal en dilomus. Der skal være nogle stille og rolige dyr. Der skal være nogle stille og rolige dyr. Jeg ved ikke, hvor stort et bur, vi skal have til dem. Men jeg har sådan en idé om, at nogle af dinoerne skal have sådan virkelig stå... Oh. Kan vi sætte den... Det kan vi ikke, eller? Hvorfor kan vi ikke det? Men snapper det der? No. Hvad sker der? Det kan vi ikke, eller? Vi kan hæve den og sænke den. Hvilket er fint, tænker jeg. Hvorfor kan vi ikke... Vælg lidt. Hvorfor kan vi ikke det? Alright, så hvis man går ind under Fences and Path og vælger den der High Security, så kan man bygge på en lidt anden måde. Og jeg tror, vi kan ikke bygge herover, ser det ud til. Så vi kan bygge her. Så kan vi se der, jeg ved ikke om vi kan se, hvor vi kan bygge, ind. Men vi flytter lidt længere ind. Vi flytter lidt længere ind på kortet, så vi ikke har problemer med det. Så nu kan vi bygge vores, okay, nu kører det. Nu kører det. Så det her er vores første dino enclosure. Jeg ved ikke, hvad vi skal her. Kom man. Lad os gøre den sådan her. Det er vores første dino enclosure. Så kan vi... Sådan der. Så hvad skal vi have herinde af dinoer? Det er så spørgsmålet. Og hvordan får man overhovedet dinoer? Det skal jeg vise jer. Fordi... Eller det skal vi finde ud af sammen. Så det her, det er vores world map. Det er vores... Det er jorden. Tror jeg. Er det ikke? Jo. Det er Danmark heroppe. Hvad har vi af dinoer i Danmark? Så her kan man klikke på den her, for eksempel Wessex Formation. Og så kan man se, hvad for nogle dinoer der er her. Der er en Baryonyx her. Og så kan man købe... Det er nede direkte her på det sorte marked.
Jeg kan kun købe pure, åbenbart. Eller man kan sende folk ud for at grave og se, om vi kan finde nogen selv. Og så kan vi se, så er der en, så kan vi, det tager på 15 sekunder, det koster 1200, kan vi få en svag. Altså, vi kan få bedre og bedre dinoer ved at bruge flere penge og mere tid på det her. Så her kan vi få en Baryonyx. Jeg kunne godt tænke mig noget mere, lidt mere, noget småt, noget chill. Er der en dodo et sted? Hvad er det der? Gallimimus, den er sådan rimelig chill. Okay, så Gallimimusen er en mulighed. Hvad var det der for en? Åh, Velociraptor, den venter vi lidt med. Vi skal også have den. Men, hvad har vi her? T-Rex, nej, det er sådan en. Åh, en Patchy. Den er chill, den skal vi have. Okay, så vi sender Dixite ud. Jeg tror ikke, jeg kan bestemme, hvad vi går efter. Jeg tror bare, vi finder det, vi finder. Jeg tror, vi tager Strong. Der er Low Chance, Medium Chance og Rare Chance. Jeg ved ikke, hvad en Rare Chance er. Jeg ved ikke, om det er lavere eller højere end medium, vi sender nogen sted. Vi gør det. Og skal vi ikke sende nogle flere afsted? Hvad er du for en? Der kender vi ikke. Gør vi? En Stego! Men nej, det er ikke så chill nu. Vi vil have nogle mindre. Okay, så vi... den så fejlede. Hvor var den anden, vi fandt? Hvad er det for en? Er der ikke nogen... Hvor er Dodo er det henne? Hvor er Gallimimus? Okay, kan vi ikke sende flere Dixites afsted her? Det kan vi ikke. Men her kan vi købe... der kan vi kun købe dem her. Okay, vi køber en common, og så ser vi, hvad vi får. Gallimimus. Let's go. Nej, vi fik en Tarbosaurus. Hvad er det? Jeg vil have en Gallimimus. Kan jeg ikke få en Gallimimus? Lad os lige prøve igen. Jeg vil have en Gallimimus. Nu stopper det. En Cardinal. Sidste gang. Så kan vi... Vi klikker der. Gallimimus. Klikker der, så hjælper det. Okay, nu kører vi. En kur. Gallimimus. Here we go. Nej, okay. Det kan vi ikke få. Vi har mega mange af de der nu. Okay, mega fedt. Hvordan går det med Dixite derovre? Den er done. Så kan vi se, hvad de har fundet nu her. Prøv at se her. Vi har fundet en Parasaur. Det er den perfekte dino til... Det er den perfekte dino til mit starterbur her. Og det var godt lavet, Komkin. Tak skal I alle sammen. Så måden man får dinoerne her, nu har vi dem her. Men vi har kun købt den æg. Vi er nødt til at udklække dem. Vi er nødt til at få et æg, og så udklække dem. Og det gør vi... Er det core? All? Okay, hvad er det? Vi kan her build. Categories all. Core blocks. Hvor er tingene henne nu? Jeg trykker på et eller andet. Så de ikke er der mere, åbenbart. Okay, det var bare bugt. Vi har fundet nu. Vi har fundet vores hatchery, og det er her, vi kommer til at skulle udklække vores dyr. Jeg ved ikke helt, hvor det skal være. Det skal være herovre i hjørnet, hvor de kan udklække sådan i fred. Der. Vi har gjort det. Hatchery, easy, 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 easy. Så kan jeg så klikke på dig? Jeg kan klikke på dig og flytte dig. Kan jeg sige, hvad du skal gøre også på en eller anden måde? Save as blueprint. Overhovedet ikke det, vi vil. Open settings. Hatchery. No. Skal der ikke noget ved. Hvad hvis vi går herop og siger... Vent. Der er en måde, vi kan... Vi skal have dinoen til at udklække herinde. Vi skal have vores nye Parasaur til at udklække herinde. Hatcheries. Der. Open hatchery. There we go. Nej. Ikke dig. Okay, så prøv at se. Nu kan vi se, hvad vi har unlocket her. Ikke meget, vi har unlocket indtil videre. Men et eller andet sted skulle der gerne være en Parasaur. Der! Hvor den anden? Og den der også. Vi har vores Parasaur her. 4000. Vi er jo dinosaur. Okay, og så skal vi så... Vi har unlocket et bestemt skin... skal vi have fundet den? Tror jeg. Hvor er mit skin? Previous skin. What? Purchase. Skal jeg purchase det? Gazelle? Kan jeg gøre det? Gazelle skin not unlocked. Jeg har da unlocket et skin til det. Nu stopper det. Okay, jeg ved ikke, hvad problemet var. Men jeg har unlocket et nyt skin til vores Parasaur. Vi har unlocket en Whisper. Og den har vi nu. Lad os se. Den kan blive 4 meter høj, 9 meter lang og veje 3 ton. Og det er en planteæder. Så kører vi den. Purchase dinosaur. Okay, breeding Parasaurus at... Okay, kan vi købe flere? Vi skal have 2, ikke? Vi skal have 3! Vi har købt 3! Sådan, det skal vi have. Okay, så den vil jeg breed nu. Lad os prøve at se, om vi kan se, om der sker noget. Ikke umiddelbart. Kan vi se noget ind? Jo, men det er her, de kommer. Og så skal... Okay, så vi kommer til at have vores Parasaurus her. Vi skal sørge for, at de får noget mad. Vi skal gøre, at det her bliver et pænt sted, de kan rende rundt og hygge sig. Og så skal vi have gjort sådan, så folk kan komme ind og gå og kigge på dem her. Så det vil jeg lige få styr på, og så ses vi. Lige om lidt. Alright, vi er tilbage igen. Og vores Pagia retter rundt. Vi har 3... Nej, det er ikke Pagia. Vi har 3 Parasaurs, der retter rundt. Prøv at se, hvor store de er allerede nede. De startede som nogle små babyer. Nu er de bare kæmpe store. Prøv at se dem. De retter rundt her. Jeg tror, var det kun 3, vi bestilte?
Vi bestemmer kun tre. De retter rundt her, og jeg har bygget det her lille enclosure, og vi har bygget noget stise. Det her, det er en hamburger kiosk. Man kan bygge ligesom i Planet Coaster, kan man bygge sådan udenpå. Men jeg kan ikke få det til at virke. Det vil ikke snappe til, så der kommer til at være sådan nogle, jeg ved det, jeg kan ikke lige umiddelbart få det til at virke. Det kan være, at jeg bare skal bruge noget mere tid på det og lære systemet, fordi det er ikke så intuitivt. Der er ikke rigtig nogen tutorial, og det hele er ikke super intuitivt endnu i hvert fald. Men jeg tænker, er det ikke tid til, at vi får nogle kunder ind? Vi skal have nogle gæster ind. Vi har allerede brugt over 100.000. Vi har ikke tjent en krone nu. Vi skal have nogle folk ind og kigge på det her. Det vil de elske os her. Så kan vi bygge en visitor entrance. Skal vi ikke bygge den lidt længere væk? Her. Hvad er ind og hvad er ud her? Det er den grønne af exit. Okay, så det er exiten. Okay, så der er bare ikke noget på den side der. Jeg tror bare, det er sådan der. Okay, så vi bygger den her. Og så skal vi have... Der var nogle andre fede ting, vi kunne bygge også. Lad os lige prøve at se. Var det... No... Ikke under building blocks. Det var... Path and fence. Man kunne bygge sådan en kæmpe port. Den vil jeg have. Other? No. Railings måske? No. Kan vi søge et eller andet sted? Interactive? Der var den. Arch gate. 1200 bananer. Okay, jeg tror, den skal vende. Okay, den må sgu vende sådan den her, ikke? Den må sgu vende sådan den her. Så man kommer ind, og så er portene der. Og her. Øjeblik. Det er den fra Jurassic Park, I ser det? Den er mega fed. Jurassic Dude kan der stå her måske en eller anden dag. Det kunne være fedt. Men lad os gå ind i en fences path, og så lige få connectet det her. For det skal være connectet, ellers så virker det ikke. Sådan. Så er vi klar til. Så kan der komme gæster ind. Har vi åbent nu så, eller? Øjeblik, lad os prøve at se. Sker der noget? Kommer der folk ind i min bæks? Go away. Vi er klar. Vi er mere klar. Vi har 0 visitors. Jeg kan godt lide, at der er metaldetektorer, så jeg ved ikke helt. Så de ikke tager våben med i min park. Og de må ikke dræbe dine ord. Det er derfor, de har metaldetektorer med. Alright, så kommer ind her. Det er, lige nu er der ikke så meget. Der er vores to første gæster. Åh, de ser cool ud. Det er bare to dudes, der tænker, skal vi tænde til på dine ord i dag? Det ved du godt. Og der kommer to dudes med. Det er sådan en bro park. Det er sådan en, hvor bros kommer og hænger ud og kigger på dine ord. Mega fedt. Okay, så de kommer ind her. Indtil videre har vi kun de her dinoer, men jeg synes, det er blevet ret godt. Prøv at se, så stor den er. Kan I se, hvad jeg mener med, at jeg tænker, at vi skal have store enclosures? For de her, de gør masser af pladser at rende rundt på de her, ikke? De skal have masser af pladser. Så det, jeg tænker, vi skal bygge her. Vi skal bygge noget, et sted, hvor de kan sidde og spise. Og købe ting. I en hamburger, de også kan også sidde her og spise eller sådan noget. Lad os prøve at se, hvad vi kan købe i den dur. Det var under interactive blocks, tror jeg. Static. All. Det var måske ikke under interactive. Core blocks. Jeg er sikker på, at jeg så det under en... Okay, der her. Der her. Så er der de her bænke her. Er der nogen... Der er sådan en picnic table. Der er også... Og viewing binoculars. Man kan stå og kigge på dem. Jeg ved ikke helt, om det giver mening her. Men hvis vi havde et kæmpe enclosure. Så måske... Kæmpe enclosure. Så, hvor dinoerne kunne være langt væk og sådan noget. Det skal vi have. En helikopterplatform. Hvad skal vi med den? Det ved jeg ikke lige umiddelbart. Lad os bygge nogle picnic tables, så de kan sidde og chille her. Okay, kan vi... Det snapper ikke, så det skal vi sætte sådan selv. Okay, det havde de travlt. Der ville de gerne overtage. Sådan den her. Det passer ikke helt. Det passer... Okay, det passer, hvis vi gør sådan her. Prøv at se. Ja, det bliver godt, det her. Det kommer de til at elske. Sådan. Og så bygger vi to mere af dem. Jeg ved ikke, hvor mange af dem her, vi skal have. De irriterer mig, det ikke snapper. Okay, lad os... Det er vores picnic. Ting. Halløj. Det kommer til at være der vegetation. De skal have noget de skal have noget skygge. De skal have noget andet skygge end det. Er der et mindre træ, eller hvad? Nej. Okay, de får noget skygge. Her, der er noget skygge, så de kan sidde og chill. Skal der være noget... nogle forhistoriske planter, som sikkert er dødeligt giftige. Dem får de også. Det vil de elske. Se, nu tjener vi penge. Nu vælger der penge ind. Han ligner en jæger, ham der. Du må ikke jage dinoerne. Forbudt. Du må ikke tæmme dem. Du må ikke ride på dem. Man må faktisk ingenting. Det er mega fedt. Den sover. Din paggy ligger og sover. Er den død eller sover? De sover alle sammen. Så jeg bygger sådan, at de kan gå ind under herovre, men jeg kan godt se nu, det er måske ikke stort nok til, at de alle sammen kan være der. Jeg ved ikke, om man kunne bygge et, der større. Øjeblik, lad os prøve at se. Det var under... det kan jeg ikke huske. Other, tror jeg, det måske under. Other. Og så her længere nede. Jeg tænkte, der var den der Shelter 2. Shelter 3. Hvad er det her? Den ser mega moderne ud. Hvad med den her? Det var den, vi havde.
Den her, okay. Så den her ser mega fed også. Det er sådan en er vi nødt til at have. Den er vi bare nødt til at have. Det er sådan en, der er vi bare nødt til at have. Den kan være herovre, hvor de ligesom blev født. Sådan, 2500 bananer. Og det er mega cool. Det kan de godt lide. Alright. Så vi skal i gang med at vi skal have vores nye dinosaur du. Jeg kunne godt tænke mig, vi havde nogle. Vi skal også bygge et eller andet her. Der skal være et eller andet der. Men jeg kunne godt tænke mig, at vi havde nogle flere, som ikke var farlige endnu. Der skal der vælte med folk. Alle vil se min søde dinoer. Fordi når man kommer ind her, så vil man gerne se en Pachy. Nej, Pachyerne, det er dem vi kunne få. Man vil gerne se en Parasaur. Og så, lad os prøve se om vi kan finde Pachyerne. Det var ikke en Pachy. Pachy. Stegårene kunne også være fede. Men jeg tænker, at de skal have så stor plads. Der var T-Rex'en. Den har vi. Nogle af de andre dinoer skal have så meget plads, at de skal ikke være sådan lige i starten måske. Gallimimusen. Skal vi prøve Gallimimusen igen? Ej, den skal også have meget plads. Det er sådan en, der løber helt. Der er Brontosaurusen, det skal vi også have. Vi fandt Pagin før. Det er den her, der er Pagin. Jeg synes, det ligner en trike. Men det er den her, der er Pachyrhinosaurus. Okay, lad os prøve så, om vi kan få den. Send digging team. Starter vi med rare chance, 22.500. Det gør vi. Det skal vi så meget af. Men lad os prøve den her også. Lad os købe en uncommon. Kom så, Pachy. Vi skal have en Pachy. Det skal vi ikke have. Vi prøver igen. Vi skal ikke have flere af dem der. Tak, vi har masser af dem. Lad os prøve en epic instant. Det er det, vi skal have. Ja, vi fik den. Pachy Rhinosaurus Epic Dinosaur. Easy peasy, lemon squeezy. Okay, vi har også den her, der grinder her. Der kan vi lige. Nu bygger vi lige bur til dem her. Nu bygger vi bur til vores Pachyer. Jeg ved ikke, om de skal have mere plads. Man kan også ændre dag og nat i øvrigt her. Det bliver rimelig mørkt. Lad os sætte den der. Vi sætter den der. Okay, så Pachyerne. De skal være. Skal de bare være sådan her et eller andet sted? Hvad så? Stroke. Der er fences. Ting og sager. Okay. Så Pachyerne kommer til at skulle være. Det er som om der er et eller andet, der er off her. Alright. Jeg ved ikke, hvor meget plads de skal have. Okay, så nu har vi gravet der. Okay, så Pachyerne. Jeg kan godt lide, at de får sådan rimelig meget plads. Er det ikke en god idé? Jeg synes selv, det er en rigtig god idé i hvert fald. Lad os prøve at gøre sådan den her. Jeg har en idé til noget, vi kan lave her. Sådan der. Jeg kan godt lide, at man ligesom sådan kan føle, at man går ind i buret, og så kan man se. Jeg ved ikke, om vi kan få en. Jeg vil meget gerne have sti til at gå herned. Kan vi godt. Det kan vi godt. Det er godt, det der. Det er rigtig godt, det der. Det kan jeg godt lide. Kan vi lave sådan en dobbeltsti eller sådan noget her? Prøv at se. Ja, lige præcis. Så man kommer tættere på her. Sådan. Det bliver de glade for. Det bliver min hovedvej ned gennem hele butikken, ja. Det bliver min hovedvej, hovedfærdselsår, der kommer til at køre gennem hele vores stofvær. Så lad os få bygget os et hattry her. Det var ikke det, jeg ville. Det er core blocks. Nå, kører vi. Hattry, easy peasy, lemon squeezy. Det skal være herover. Hattry. Sådan der. Og så skal vi have nogle dinoer. Så skal vi have groet nogle dinoer her. Hattrys. Det må være den der. Alright. Hvordan var det, vi gjorde her? Open hatchery. Pachyrhinosaurus. Here we go. Der var den. Pachyrhinosaurus lacus die. Der, vi har en albino. Det var den ene, vi havde, ikke? Okay, vi har albinoen. Den er sjælden, tror jeg. Den kan blive 2 meter høj, 6 meter lang og veje 3 ton. Ligesom den anden. Popularity epic. Den er de meget glade for, den her. Dem skal vi have. 3. Dem skal vi have 5 af. Vi køber 5. De koster kun 2.000 stykker. Så nu er de i gang. Hvad så? Det vidste jeg ikke før. Men nu er de i gang. Så der går ikke særlig lang tid, så kommer de ud her. Og så render de rundt til start med de små babyer. Og så bliver de voksne. Og så bliver de alle sammen glade. Det er så cool der. Alright. Lad os få bygget nogle ting til dem her. De kunne godt tænke sig. Hvor var det, vi fandt det her før egentlig? Building blocks? Nej, overhovedet ikke building blocks. Interactive? Det var interactive. Vi skal nemlig have. Hvor er de henne? Var det ikke interactive? Var det core? Nej. Kom nu. Static. Nu kommer de ud. Jeg er klar. Okay. Prøv at se, lille baby. Kommer nu der. Hvor er den langsom. Hvor er den sød. Dem kommer de til at blive glade for, den her. Det er bombesikkert. Det er stensikkert. Vi har 114 besøgende. Vi vælter os i Monetos lige nu. Alle elsker Comkeens Park. Det her, det er cool. Det bliver de glade for, det her. Okay, jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Men de løber alle sammen. Er der nogen, der er stukket af, eller hvad? Prøv at se, de løber her. Forvirret. Har jeg gjort noget?
Hvorfor løber de? Øjeblik, kan vi klikke på dem? Kan vi få noget info? Hvor skal du hen? Hvor skal I hen? Okay, nu løber de ikke mere. Hvad er de bange for? Jeg skruede lige, der en T-Rex, der er sluppet løs, eller et eller andet. Jeg har bygget en stor statue herovre, det kan være, det er den, de er bange for. Og et velkomstskilt her har også bygget. Det ser godt ud. Og prøv så mange mennesker der allerede. Det er mega cool. Vi har 5 paggier nu. De render rundt herinde. De er mega cool. De er ret seje. Jeg synes, deres enclosure er blevet meget cool af. Jeg kan ikke få det her til at snap. De her white fence. Det er sådan lidt... det er sådan lidt åndssvagt. Jeg kan ikke lige umiddelbart få det til at snap. Jeg tror ikke, det kan måske. Men vi kan gå ind under vegetation. Og så kan vi bygge nogle sten. Vi kan bygge nogle sten, som gør at... En mindre sten måske. Som gør, at de ikke kan komme igennem. Bare så man ligesom kan se. Okay, hertil. Og ikke længere. Agtigt. Lad os se. Stor sten. Mindre sten. Det er godt. Sådan der. Bare så ligesom kan se. Okay, det er ikke meningen, vi skal gå her. Det er ikke meningen, vi skal vade ind her. Lad os få noget mere vegetation. Jeg kan godt lide, der er noget sådan vegetation her også. Sådan imellem buret og menneskene. Det ser meget godt ud. Ja, det ligner sådan noget forhistorisk noget. Det er også en del af det at komme og se det her. Det er mindst lige så fedt. Okay, ikke, måske ikke helt. Men det er også fedt. Det er også fedt at se der vegetation. Det synes jeg ser meget godt ud. Okay. Så sætter vi det her. Okay, så det ser, kan vi lige få... Vi skal sætte... har jeg ikke sat... Jeg har slet ikke sat nogen her. Det skal vi også af. Hvor så er sådan her. Sådan her. Vi skal sætte tid ned igen. Eller vi skal have lys igen. We need more light. Oh god. Sådan der er lyst igen. Vi har også godt kigget på vores world map, for vi fik jo en dino før. Jeg ikke kigge på, hvad det var. Vi skal slet ikke kigge på, hvad det var. World map. Lad os se, hvad vi har fået. Baby. En Albertosaurus. Det ved jeg ikke, hvad for en. Den tror jeg ikke er med i ark. Hvis de ikke er med i ark, så kender jeg dem ikke. Hvis ikke de er med i ark, kender jeg dem ikke. Og der er sikkert også... jeg vil have nogen... Jeg har været en jaboa. Hvor jaboa er det henne? Hvorfor er der ikke nogen jaboa? Vi er færdige her. Ikke helt. Vi skal lige have... Hvor den henne? Hallo. Vegetation. Tak. Det er... Hvor den anden, den jeg leder efter? Det er som om... Er den her? Det er overhovedet ikke den her. Det er som om nogle gange så bugger lidt. Jeg ved, der er en her mere. Det er den her. Det er den her, jeg mangler lidt. Sådan. Fordi så kan de være her. Det ser meget godt ud, det her. Jeg elsker... Det ser mega godt ud, det her. Sådan der. Så okay, så de render rundt herinde og hygger sig. Det er rigtig, rigtig fint. Vi skal have sådan nogle... Jeg tænker, vi skal have sådan nogle kikkerter her. For her, der kan man stå, og så kan man kigge ned der måske. Det kunne være meget fedt. Lad os prøve at se, hvad vi har... Er det vundet? Other, tror jeg. Other. Others. En Cynrex banner. Baby, det skal vi da helt sikkert af. Der. Sådan, det bliver de glade for, det der. Hvad er det der? En cozy lamp. En container. Jeg ved ikke helt, hvad vi skulle bruge container til lige umiddelbart her. Plant pot. Kommer der planter så op? Det kunne være fedt. Så vil vi gerne have dem. Så vil vi have dem her, for eksempel. For eksempel, det kunne være fedt. Det tror jeg ikke, der gør. Sådan der, det bliver de glade for. Og security camera. Nej, det får vi ikke brug for, fordi jeg tænker, de stikker ikke af i dinoerne. Nu har jeg fuldstændig glemt, hvad der var, jeg ville have herinde. Der var et eller andet, jeg ville have nu. Fuldstændig glemt. Det var de, der kigger der. Hvor er de henne? Den var her et eller andet sted. Tror jeg. Tarantlon skelet. Nope. Okay, så det kan vi... Nej, en parasol. Det er skyggen, de skulle have haft derovre, i stedet for de her dumme træer. Det kan de få senere. Men lige nu ser det meget godt ud, gør det ikke? Vi har 178 besøgende i vores park lige nu. Kan vi se noget om dem? Sådan, hvor glade de er og sådan noget. Blueprints. Jeg tror, det er nogle af de her ting, som ikke er kommet endnu. Jeg tror ikke, vi kan gøre andet end at klikke på dem. Vi kan ikke engang, altså vi kan ikke se, hvad de sådan synes eller noget nu. Jeg håber, de sover ikke er døde. Det er noget med, de skal have mad, er det ikke? Oh god, hvordan giver vi dem mad? Herbivore food, må der være et eller andet sted. Øjeblik. Other måske? Oh god. Okay, så er der blueprints. Er der noget, der hedder herbivore feeder? Der er nogle forskellige blueprints, ikke så meget. Der er et observationstårn. Øjeblik. Kan de komme herop, tror I? Det er mega cool der. Kan vi bygge det her et eller andet sted, bare? Øjeblik. Så kommer den der. Okay, det er ret cool. Det skal vi have. Det bliver vi glade for. Lad os få den her. Ingen af dem, den virker rent faktisk. Men den bliver vi glade for. Nu skal vi have en herbivore feeder, så de kan få noget mad. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Tænker jeg, at de skal have mad herover, hvor de bor. Det er. Og så det samme gælder jer herovre. I skal også have noget foder. Det er. Der er også en carnivore feeder. Hvad er det her? Small hatchery. Utility shed. Vi kan... Er der... Jeg har let efter vand.
Så der er noget vand. Så vi kan bygge vand på en eller anden måde. Okay, det skal vi helt sikkert have. Jeg tror, jeg vil bygge mit eget. Jeg tror ikke, jeg vil bygge deres. Så et eller andet sted kan vi bygge vand. Jeg har ikke fundet det nu. Alright, spiser det noget mad? Jeg ved ikke, om det er bare til pynt. Jeg tænker, det er måske bare til pynt, fordi der står ikke noget om food eller noget som helst nogen steder. Så I don't even know. De ligger og sover altså mega cool. Vi har 178 besøgende. Og de, kan de komme op i den her nu? Hvis vi nu bygger en vej til den, tror jeg, så de kan komme der. Der. Sådan. Nu kan I bare gå derop alt det, I vil. Sådan. Værsgo. Den er ikke helt lige. Goddammit. Kan vi flytte den her? Ja, vi nok ikke. Anyways, du, hvis I godt kunne lide det her første afsnit af Mesozoica, så kan I vise det super nemt ved at smide det likes og eller kommentarer lige nedenunder. Er der nogen, der går op nu? De går op nu, måske. Åh, kommer de så op? Det er vi nødt til lige at se. Og går de igen nu? Øjeblik, lad os sige, går de ind? Kan de komme herop? Så kunne det altså være fedt. Jeg vil gerne se nogen stå herop. Det gør de. Okay, jeg tror kun det er til pønt. Uanset hvad det er. Likes, kommentarer og sådan noget lige nu, når vi skal have så mere. Tusind tak for at se med. Jeg håber, I var med. Ses! I næste video.